Can I have dog master? Friends, many people think that laughing this way or making yourself laugh for nothing does not give you any benefit. But there is sufficient scientific data available which says that even if you laugh for the sake of laughing, even if you act like laughing, our body doesn't know the difference. Friends, many people think that laughing this way or making yourself laugh for nothing does not give you any benefit. But there is sufficient scientific data available which says that even if you laugh for the sake of laughing, even if you act like laughing, our body doesn't know the difference. Vi har jo næsten ingen ting i dag. Vi har lige sådan 10 festivaler. Det er faktisk det eneste, vi har tilbage. Tænk jer gang i den konferencen på Skanderborg Festival. Folk giver 800 kroner for at komme i flygtningelejr i 4 dage. Det er fantastisk. Så stort er behov. Ja. Ja, okay, hun kan så ikke stoppe her. Næste her. My name is Catherine. Catherine. Ja, det er 3.000 kroner, mine herrer og damer.
til herovre. Hvad hedder du? Thomas. Tak. Thomas. Shut up, boy. Ja. Shut up, boy. Shut up or kick your ass up. Ja. Come on. Ja. Take it. Ja. Helena, mine damer og herrer, nu kommer der en mand til. Hvad hedder du? Jeg hedder Lars. Lars. Hvad er det? Før jeg lige fyrer den her latter i, så er der en meget lille forhistorie. I skal forestille jer, at I sidder i Nørre Ubølse forsamlingshus, og der er bingo-aften. Og hvis man går derind, så kan man faktisk ikke se bingo-deltagerne fra bare røgskyer. De sidder og ryger 20 cc hver i timen, så her der kommer bingo-krigen. Mellem to deltagere her. Det er uhyggeligt spændende, og vi må bede om en omkamp. Og jeg skal bede nogen om at gå ned fra scenen, og jeg må bede dig, fordi det er desværre, så bliver det ikke dig. Og desværre, det bliver heller ikke dig. Og desværre, det bliver heller ikke dig. Tak for det. Og det bliver heller ikke dig. Vi har to tilbage. Simon og Helena. Vi må se omkamp her, og vi starter med damerne først. Helena, vil du vise mærkelig latter, kategorien mærkelig latter? Simon vinder! Hey! Tillykke, Simon! Tak.
Lars fra Danmark. Ja, det er faktisk en fedtmugle igen. Hey, Signe, hvad hedder du? Anne-Marie. Anne-Marie fra Danmark. Ja, jeg vil gerne forsøge mig som kendt person her på scenen. Ja, så kan du lige akkurat gå op. Vi har en ekstra her. Er du også så skyndt derop? Og hvad hedder du? Jeg hedder Anja. Anja. Peter, og vi skal lige give dem en hånd for at varme dem op. Og vi må bede om en omkamp, og du skal starte, fordi dommerne kunne ikke rigtig beslutte sig. Er I klar? Det er jo Sebo igen. Calvin Klein, som jeg i øvrigt har på, hvis nogen vil se det. Altså ungdommen nu om dagen, den lyder fuldstændig sådan her. Og den er kommet til at lyde rigtig godt i min mave efterhånden. Det lyder i hvert fald sådan her. De unge mennesker nu om dagen siger, at de har det hårdt. De sidder der med ørering og næsering og lort. De siger, at os fra 60'erne fik alt det, de ikke har fået. De siger, at vi havde det så godt, men nu skal jeg fandme lige sige dem noget. Det er en meget bred sang, det der. Jeg blev født i 1955 og voksede op i 60'erne uden at være tilfreds. Og videre i 70'erne, sikke noget lort, kom ikke og fortælle os, at vi ikke havde det hårdt. Nu om dagen har man for eksempel remote kontrol. Nu sidder man og sapper mellem porno, sport og vold. Men dengang i 70'erne havde man kun skaldet Sverige 1 og Sverige 2. Og endnu mere skaldet Danmarks Radio. Man bagede op og ned af gulvet, hver gang man skulle skifte kanal. Man rejste sig og satte sig og knoklede sig om en gal. Og der var ingen videospil og ingen rom og ram. Så man gled rundt i ludobrækker og puslespil, hver gang man skulle skifte program. Så det var sådan en lille solo her. Sæt op og skifte pladen. Sikkert noget bag. Det er derfor, at jeg stadigvæk går rundt med dårlig knæ. Og telefonerne, vi havde, sad fast i væggen med et stik. Kan du følge med? Og automatisk telefonsvar havde vi heller ikke. Når nogen ikke var hjemme, var man nødt til at ringe og ringe. Tror jeg måske, det var sjovt. Men det værste, det var nu det der med penge. Forstod man det en aften, og ikke havde en øre, og skulle bruge nogle kugler, så var der bare ikke en skid at gøre. Dankort fandtes ikke, eller nogen andre kort. Havde man ikke noget at hæve penge inden banken lukkede, var det bare noget lort. Så kommer så sidste vers. Og der i 70'erne var der heller ikke noget, der hed AIDS. Så hver fredag og lørdag var man nødt til at ligge og ordne alle mulige skævelæs. Vi spildte al vores tid med at ligge der og bolle. Man fik tit rivemærker på ryggen, mens ballerne langsomt blev kolde. Og så havde vi alle sammen med dødssygt job. Det problem var, at nutidens unge jo heller ikke mere. Personligt var jeg pædagogmedhjælper, men så begyndte jeg altså at studere. Til frokost åd vi mysliklid og de der dødssyge sesamkager. Når man tænker tilbage, er det næsten ikke til at bære. Og hele vuggestuen spillede Donovan-guitar og ham der Paul Tjøller. Det var heldigvis før det blev forbudt at ryge smøger og drikke øller. Og pædagogerne slæbte deres egne unger med i sådan nogle babyhængere. I skulle ud af mukken og være glade for, at man overhovedet ikke behøver at søge nogen jobs længere. Ja, det skulle hårdt, surt og ondt og besværligt. Jeg synes, I burde skamme jer alle sammen, helt ærligt. Man bliver simpelthen så træt af at høre på alt den elendige klage, når man tænker på, hvor nemt alting er nu om dagen.
den her. Det er surt at hedde Kurt, og det er svært at hedde Gert. Det er en skam at hedde Sam, grim at hedde Tim. Det er pip at hedde Ip, sej at hedde Kaj. Men det er ingenting i forhold til, hvor synd det er for mig. Ikke en øre. Der var ikke engang til et glas mad. Jeg sagde, jamen, hvad skal jeg gøre? Jeg har altså desværre lige haft indbrud. De stjal en hel masse. Blandt andet dine penge, som jeg havde i en kasse. Og så har jeg lige købt et forhøjet toiletsæde til min gamle syge moster. Det er jo helt utroligt, hvad en syg moster koster. Og desuden har jeg fået allergi. Jeg er blevet sådan underligt plettet. Med tilhørende diarré, så jeg nærmest bor på toilettet. Og min jakke og min taske, de er også blevet væk. Så vi har ikke engang den mulighed, at jeg skriver, at der er en check. Og for det ikke skal være løgn, så er min pump blevet hugget. Og nu er både posthuset og banken jo lukket. Og så har jeg jo for øvrigt været en tur med vagn på Fyn. Og så blev vi stoppet, og nu skal bilen til syn. Og mit dankort og kreditkort, hvor må de blevet af? Hvor var det dog ærgerligt, at du lige kom i dag. Lån aldrig penge af en kvinde. Hun ligger stadig derhjemme, og der er så virkelig vildt ud. Hele hytten er herret, bare med dog et knud. Der laver de kun øvelserne. Men vi har indført det, og det er ved at sprede sig til latterklubberne over hele verden. Og det er hinanden, så man laver små cirkler. Og vi skal rykke meget, meget tæt på hinanden. Ja, det er udmærket det her. Man kan også ikke sige, at det har en hoved på den andens mave. Det er også godt. Men vi skal sætte os ned over alt på pladsen. Alle skal sætte sig ned, også det over jer.